Vi er i haven nu, og det er fordi, at vi skal lege lejen, der hedder Hvor langt kan den kastes? Og jeg kan se, at du har udstyret Brian med handsker oven i købet. Oven i købet handsker, ja. Flotte hvide havehandsker. Ja, det er faktisk havehandsker. Ja, det er det. Flotte hvide nogle med gummidupper på. Yes, ja, du bliver rigtig anlægsgartner nu. Ja, Du kan lægge fliser, hvis det skulle være. det kan jeg sagtens. Brian, hvor langt kan du kaste lidt? Har du en god fornemmelse af den selv? Og nu er det jo et rimelig stort dæk, I har fundet frem her. Ja. Så det hedder Typhoon. Tyfon. Typhoon. det kan nå ned mellem 5 og 10, tror jeg. Det lyder som et godt bud. Ja. Jeg har sagt til Brian, han skal bare sigte efter spiret på kirken, der er hernede for enden. Der er en, der har gættet på, at du faktisk kaster 23 meter. Det tror jeg godt, 23, det er flot. Det synes jeg var et godt gæt. Der er en, der har set min overarm der. Hvis du kaster 23 meter, så får du også en præmie. Jay. Nå, jamen, skal vi ikke bare komme i gang? Lad os komme i gang. Og hvis vi filmer selvfølgelig hele seancen. Og vi skal lige have ham hen til nulmærket der. Nulmærket, ja. Og Er du klar, Brian? Ja. Jeg er så klar, jeg kan. Jeg tæller ned, og Yes. så er det bare at gå for it. Ja. 3, 2, 1, kast! Næsten 23. var det 4 meter? Ja, det landede på 4 meter. 4 meter. Det gjorde den, ja. Det er også. Det skulle godt nok gå ud, Brian. Hvad synes du selv, det gik? Nå, men jeg synes, det så ud som om, at den skulle til at flyve længere, men så var der noget, der stoppede den på vejen. Den skulle til at ramme en fugl, og så stoppede den ved fuglen. Det er rigtigt. Ja, meget lav flyvende fugl. Ja. Godt, jamen Fritz, vi kommer ind igen. Ja, gør det.